Han stod målløs over den smukke udsigt fra bjergets top. Han stod målløs over den smukke udsigt fra bjergets top. Den storslåede ceremoni efterlod alle gæsterne målløse. Den storslåede ceremoni efterlod alle gæsterne målløse. Hun beundrede den storslåede udsigt fra altanen. Hun beundrede den storslåede udsigt fra altanen. De forbipasserende beundrede den talentfulde gademusiker. De forbipasserende beundrede den talentfulde gademusiker. En tilfældig forbipasserende hjalp med at finde vejen. En tilfældig forbipasserende hjalp med at finde vejen. Det var en helt tilfældig hændelse. Det var en helt tilfældig hændelse. Det var en uventet hændelse, som ingen havde forudset. Det var en uventet hændelse, som ingen havde forudset. De stod over for en usædvanlig udfordring, som ingen havde forudset. De stod over for en usædvanlig udfordring, som ingen havde forudset. Det var en usædvanlig varm dag for årstiden. Det var en usædvanlig varm dag for årstiden. Blomsterne er begyndt at blomstre tidligt for årstiden. Blomsterne er begyndt at blomstre tidligt for årstiden.